kill for mig. Banjo. Mikkel, du er banjo. Er det mig? Ja. Ja. du er Fresh Prince. Ja. Du kan lige se, jeg har lavet nogle profiler. Vi kan lige bladre igennem den anden side af båden. Ja, du havde fandme plukket nogle stykker. Det er nice. Det er bare brrrr med kills. Jeg kan ikke se det. Altså, jeg kan ikke gøre noget. Ja, men så, der hvor jeg var fremme, så løber jeg lige rundt om hjørnet, og så kigger jeg ud mod stilen derude. Ja. Så står der bare to med AK-47, og der er hjernblød på ryggen. Jeg har slet ikke set det.